I er på scenen nu til at få taget til at lette af Odeon. Tusind tak for i aften, og tag rigtig godt imod Hamguts! Få så god hverdag! Tak skal I have, altså. Som Anders var inde på, så spiller vi på meget, meget mærkelige instrumenter. Det er nemlig Peres gamle sang, 9000, hvor han taget ud for en bageskåret igen og lavet den om til en elbas. Tak skal du have, jeg er sammen. Godt, så god.